it's up to far. He said, let's go build an epic base. That's why I'll stand up and say it. I'm so in love with this game. Don't care if I sound lame. My load of mind crap. All the flags are falling this way. Ja, hej og velkommen til 64. Jeg er netop død i vores survival. Nej, det er ikke. Jeg stadig jo, dårlig. Det er vi. Helt seriøst, det er vi. Vi er døde. Nej, det gjorde jeg. Jo, nej. Ah, okay, det er vi ikke. Ja. Men vi skal selvfølgelig stadig kunne overleve. Ja, jeg er så sexet i dag. Klart. Landverden. Godt. Mikael Evald og John. Og så min awesome texture pack. Hej. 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 Ah, der er du. Nå. Åh, jeg har den på normalt godt. Og der var jord. Ui. Jeg har allerede mødt en creeper. Hæh? Midt om dagen? Nåååå! Når man spawner i skyggen af en træ eller sådan noget. Sådan der. Creeper-killeret her. Klart. Jeg har dræbt flere creeper end du har. Det eneste jeg gør er at få dem til at detonere. Og derefter løb din vej og sandsynligvis dø i forsøget. Jeg har fundet en hule. Godt. Nej, men det var ikke en hule. Den slåede mig. Din snyder hule der. Uh-oh. Det er ved at blive mørkt. Kom ind. Jeg vil teleportere dig. Nej, ikke teleportere det. Jeg kan godt finde tilbage igen. Der er lave, det kan jeg se. Okay, nu har jeg fundet en rigtig hule. Okay, jeg prøver at gå ned og lave det hurtigt. Oh my god, der er en spider jockey. Hvad? Au! Drej kameraet! Spider Jockey her. Au! Væk! Nej! Shit! Dø! Nej! Jeg mente nu, den skulle dø. Okay, jeg teleporterer mig hen til dig. Okay, men der er lava tæt på os. Miki... Jeg fandt jern. Nej. Hej. Hvor er du henne? Ja, jeg er på vej op. Nå. Hent din ting. Ja. Jeg låner de svære. Jeg har ikke tid til dig. Du fik nogle flere pile, Miki. Yeah! Nu er der lava lige nedenunder os. Eller okay. Mig. Hvor er det dumme edderkop til brømmen? Hvor er min dumme ting, som ikke er så dumme i dag, fordi jeg har faktisk brug for den? I can jump! Ikke en skid. Der er en grisezombie. Shit, hvis jeg ikke kan finde det sted igen. Hvilket hvis det kan. Nej, jeg har ikke tid til dig, herr Israfel. Teleporter dig, hvis du ikke kan finde det. Det kan da ramme på et par edderkopper. Der er endnu en. Jeg vil ikke have dig. Når ikke har en seng. Okay. Er det her? Nej, det er det ikke. Darn it. Oj! Wow. To creeper, en zombie og et skelet. Halleluja, det er en monster party. Dude.
Jeg tror du havde den. Det gør jeg sådan også. Eller, hader. Jeg blev bare træt af at høre den hele tiden. Åh, shit, der gik svært i stykker. Så må jeg stå og tæve en zombie med min bare diamantmæve her. Kom nu. Så du bare ser dig. Jeg står lige ude foran huset, så. Okay. Jeg har ikke flere fakler. Nu er der lava lige nedenunder mig. Nu har du 6 pile. Og nu er det nok til et stykke guld. Af tråd. Et stykke guld. 5 tilbage. Okay, den her tror jeg lige koger. Ja. Punching wood. Og vi har skaffet noget mere træ. Okay. Min hakke er alligevel lavet. Eller min. Du kan reparere den jo. Ja, men jeg har ikke noget træ på mig. Jamen, du skal bare lægge dem ind i dit kaffetelefon. Ja, jeg har ikke noget træ, eller... Hvis du lægger begge hakker der ind. Ja, jeg ved det godt, men... Altså, du behøver ikke træ for det. Jo, for at lave en... For at lave en crafting... Jamen, det skal du ikke. Du skal bare lægge den op i dit craftingfelt, når du trykker E. Nå, ja. Ui! No! No! Alt okay. Det var en lille creep-eksplosion. Okay, jeg kommer ind nu. Jeg har fundet jern igen. Godt. Okay, jeg laver noget mere trækul nu. Kom nu med det. Skal du bruge fakler? Nej, lave. Jeg burde meget gerne lige være der nu. Åh, nu er jeg her. Åh. Oh. En hule. Eller faktisk ligner det ikke en hule. Dette ligner lige lovligt udskæret. Jeg kommer ned til dig. Oi. Tag nogle fakler med. Jeg har nogle fakler her. Sæt dem op hen ad vejen, når det bliver mørkt. Ja. Jeg har fundet mine. Jeg tænkte nok, den var for udskæret til det. Og noget mere jern der. Ah, der er du. Hej. Hej. Kom så, følg mig. Vent. Vil du ikke lige have dine fakler? Nej, bare kom. Okay, vent. Hvor meget kobbel har du? Meget. Okay, giv mig det. Tak. Jeg tænker lige, at vi gør sådan her. Vi laver nogle svære til os. Og en ny hakke måske? Ja. Okay, du laver 2. Det er fint. Okay. Her er din. Og her. Nej, jeg fik den. Ja. Her er min. Godt så. Det her har vi brug for. Ja, det har vi i hvert fald. Kole. Redstone! Åh, kul, hvor er det godt at se dig igen. Jeg hjælper dig.
Jeg får os en vej op. Okay, jeg har 13 stykker. Hvor meget har du? Jeg har 9. Okay. Du får det lige. Ja. Så laver lige en rejseovn også. Og så lad os få lavet noget jern, så vi kan hugge noget whetstone. Det kan sikkert blive nyttigt senere hen. Kan jeg få min blok? Der er spin! Ja! Yeah! Rasmus, kan du ikke give mig min blok igen? Jo. Og give dem hurtigt. For vi er en død... Hvad er det her? Ej, der vi kan godt være nede i en dødstemt mine. Okay, jeg kan ikke... Åh, jeg tager lige det jern her. Kul. Der er mere kul her. Ja. Sådan der. Og jeg fandt noget jern. Og der er mere en... Høj! Og der er enden. Hej! Jeg er faldet ned. Forhåbentlig ikke lava. Hej! Jeg har fundet en kiste. Og et skelet, der ikke har set mig. Vandmelonsfrø, græskerfrø, kul, en jernhakke. Au, okay, nu har han set mig. Ja. Bum, bum, bum. Au. Sådan. Jeg begynder at grave noget der. Der er du. Jeg faldt ned. Miki? Hvad? Bang! Hvad er det? Jernhakke. Hvad skal du bruge redstone til? Tja, hvad vi nu kan finde ud af. Wow. Jern, ja. Redstone. En kiste. Det er også hernede, skelettet er et sted. Ja, det var den kiste, jeg fandt. Håbentlig kan vi finde tilbage igen. Jeg nanger kisten. Der er noget spind her. Diamanter! Hvad? Hvor? Hvor er du henne? Baby! Okay. Vent lidt. Ej, Miki. Okay, grav lige en blok længere ned under den, så vi kan se, om der er lave ned under. Okay, der er 3 stykker her i hvert fald. Okay, jeg tager de her 2. Hey. Du kom til at fjerne fucking. Nej, jeg gjorde ikke. Jo, den stod på den blok, den lige har gravet ud. Hvordan ser det ud nedenunder den her? Det er bare jord. Okay. Pisse lort. Sådan der. Diamanter. Vis dem til os her. Okay, vent. Oj. Der er en zombie i noget lava afsted. Okay, er I klar? Cha-ching. Bød. Hey! Nå, derfor kunne vi høre en zombie. Rasmus, der er mere spin her. Ja, lige så godt. Okay, så. Mere spin her. Hvor meget spin har du? Her. Baby Slashlight! Vores yndlings. Og lige tid til at afslutte episoden. Ja. Ja, vi har lidt svært ved at se, så... Ja, du er bedre. Miki? Yay, lapis! Nej! Det er ikke så slemt. Det røg ikke ned i lave. Au. Ej. Ui! Hvad? Er der så bare en slem ting der? Okay, her. Der er redstone. Ja, det er det. Ja. Vi skal skynde os. Se senere, støvle. Og fortsæt god Minecraft-dag.